Jesper Bang, hvordan er det at være med i Superjagt Cup? Troels, det er faktisk det er jo meget anderledes end noget, jeg har prøvet før, fordi når Superjagt Cup har været på, så har der jo enten været America's Cup eller et eller andet. Og jeg har som regel brugt den tid, hvor alle, hvad skal man sige, gæster, de skulle afsted til Superjagt Cup, til at ligge med benene opad og trække vejret. Men nu når jeg ikke er i en kampagne, kan man sige, så er det jo en fantastisk måde at komme ud og sejle på. Og komme ud på en besætning med 35 mand og blive, hvad skal man sige, en af så mange og virkelig kunne nyde kapsellasten. Det er faktisk specielt for mig. I går, da jeg sad på siden af Studiana, der sad jeg faktisk og opdagede, hvor meget jeg altid har elsket at sejle. Fordi pludselig, uden at stå med ansvaret for det endelige resultat, opdagede jeg, hvor fedt det er ved at sejle kapsellasten.